Vidste du, at 5-20% af unge er ensomme? Det svarer til ca. 22.000 unge mennesker. Unge bliver mere og mere ensomme, og det rammer især piger. Men hvordan kan vi så formindske den her ensomhed, der er blandt unge? Jamen på den måde, vi ligesom tænker på, hvordan vi kan gøre, det er indblandet i vores skoler. Jamen skolerne, de kan ligesom lave de her forskellige sociale arrangementer, der indblander alle de her elever i skolen. Vores anden løsning er en app. Den her app vil kunne bringe mennesker sammen, vise dig begivenheder tæt på dig, og på den måde skabe et socialt fællesskab.